Jeg er i gang med min novice slipover fra Petit Knit og er nu færdig med mit forstykke her. Det vil sige, at jeg er nået dertil i opskriften, hvor jeg skal samle mit forstykke og mit rygstykke, som jeg har liggende herom. Så nu skal vi altså til at strikke rundt, det vil sige, at vi skal kun strikke retmasker. Det bliver dejligt. Men inden vi går i gang, så skal vi lige have styr på de her masker på vores rygstykke. De sidder jo til hvile på et eller andet. Mine sidder på en maskewire, det vil sige, at jeg vil gerne lige have dem hen på en rundpind, inden jeg går videre. Og når man skal vælge længden på en rundpind, når man skal strikke rundt, så er det vigtigste egentlig bare, at rundpinden ikke er længere end det, man strikker rundt over, fordi så kan dine masker ikke nå rundt. Så det vil sige, at du kan kigge på overvidden på din størrelse og se, om dine masker kan nå rundt. Min overvidde er 107, så en 80 cm rundpind er fuldstændig perfekt for mig. Jeg har allerede en 80 cm rundpind siddende på mit forstykke her, så jeg vil egentlig bare gerne have maskerne fra mit rygstykke hen på denne her rundpind. Hvis dine sidder på en 60, så kan det altså også være, at du synes, at maskerne bliver lidt for presset sammen. Altså det kommer til at sidde lidt for tæt og bliver sådan lidt irriterende at strikke rundt over. Så kan det være, at du gerne vil have det på en længere rundpind. Så der tager du den længere rundpind og sætter maskerne fra dit rygstykke ind på den. Og når du så har sat maskerne ind der, så leger vi lige, det her var en rundpind. Så strikker du altså maskerne fra dit forstykke hen på den rundpind. Og på den måde, så får du strikket den lidt for korte rundpind fri og kan fortsætte over den lidt længere rundpind. Nu håber jeg har været igennem alle scenarier med, hvad du sidder med af pinden på dit arbejde, men jeg sidder altså med en 80 og vil bare gerne have mit rygstykke hen på den. Så jeg tager den ende, der sidder her i venstre side, tager den pindespids, tager mit rygstykke her, tjekker, at det ikke ligger snoret. Det ligger fint, og fører maskerne ind på det. Og jeg sidder med de her maskewire her, jeg bare lige kan sætte på min pind. Og så trækker jeg rygstykket ind. Sådan der. Og fører dem ind på pinden her. Nu har jeg alle masker, både forstykke og rygstykke, på pind, og kan altså gå i gang med at strikke. Den sidste pind, jeg strikkede på mit forstykke, den var fra vrangsiden af, så mit garn det sidder klar her til at strikke ret over alle maskerne på forstykket. Så er jeg igennem maskerne her på forstykket, og så skal vi altså i gang med de her lykkeopslag, som vi kender fra vi samlede vores skulder her. Jeg slår det antal op, man skal i min størrelse. Og det var den sidste. Så tager jeg fat i mit rygstykke og strikker videre over det med retmasker. Så er jeg ved at være nået igennem mit rygstykke også, og skal igen have lavet de her lykkeopslag. I den her side, der skal vi også have vores omgangsstart, så jeg starter med at slå halvdelen af det antal lykkeopslag op, jeg skal i min størrelse. Og når jeg så har gjort det, så finder jeg lige en markør, sætter ind på pinden her og slår den sidste halvdel op. Sådan der. Så tager jeg fat i mit forstykke, og så har vi altså samlet det her arbejde og kan fortsætte med bare at strikke rundt og rundt og rundt og rundt i retmasker. Så fortsætter vi indtil at vores slipover har den længde vi gerne vil have, eller den længde der står i opskriften. Og når vi skal måle længden i forhold til længden i opskriften, så er det altså for opslagskanten i nakken vi måler. Det vil sige at det er herfra vi måler og ned. Men nu vil jeg fortsætte med at strikke rundt og rundt og rundt, indtil at min har den længde jeg godt kunne tænke mig. Og så kommer den næste video med rib og aflukning på den her slipover.